gamer med Marken. Prøv lige at gå lidt længere ud i lyset, så man fucking kan se det i den. Og det er så Kjeld, der starter. Yeah, buddy. Jeg laver en 80. Uden faking og 180. Okay. Ja. Hvad står Martin? Ingenting. Fail! Du var uden fake i hånden. Nej, det lavede jeg. Jeg lavede ikke. Så får jeg redo. Nej, Jo. Mikkel, du skal ikke have redo. Et. Jeg lavede ikke i skid et. Ved til dig. Hvad fanden er det, der sker sådan noget som kan? Jeg har fandme gjort det lort. Sådan her. Du har alligevel failet. Det er spooky. Du kan bare sådan kan helt. Ja, fint. Mikkel, de to tæller 3. 2 gange. De to tæller 3 nu. Ja. Du er fans, eller hvad? Det er åbenbart. Hvad fanden er det? Det er ikke. Jeg lavede dæk. Altså dæk. Altså dæk med det her. Fail. Jeg får redo. Det kan du sgu ikke få den her. Okay, jeg skal bare ud over her. Skynd dig ind, der er gået fucking 2 minutter. Nej. Hvad siger du? Prøver du? Ja. Okay, du har i hvert fald P, og det er PR. Nej, jeg er P. Nej, det var den der. Grind to tail. Du lavede ikke en skid grind to tail. Det var ikke det, du skulle lave, eller hvad? Jo, det var. Du var har det, sgu jeg da lavede heller ikke- derhen. Du har ikke sagt det til mig, at du Jo, lavede det sagde jeg. det. Jo, du. Du har PR. Og den her Lucky er du med for. Den er fucking nice. X-ray. Okay. Det er jord. Det er sgu da ikke gjort. Ja. Okay, så siger jeg 180. Taken. 180. Det kan du ikke engang. Jeg lavede 270. Okay. Og så tror jeg. Ja. Fail. Nej, jeg lavede 270. Jeg så den der. Ja. Okay, nu laver jeg. Sådan er jeg fælde før. Jeg får meget fart på. Du er easy. Jeg prøver at se. Jeg laver langt fælge. Fuck, du har øvet dig meget på det shit. Nej, jeg kan det bare. Jeg har ikke engang øvet mig på det. Fej, mand! Ja, du må ikke lave fake i hop. Det gjorde jeg sgu da heller Jo, du gjorde. Jeg gjorde bare sådan der. Nej, du lavede fake i hop. Ej, styr dig, mand. Det gjorde du. Du har PR, det har jeg også. Jeg har ikke PR. Jo, du har. Hold din kæft. Nå jo, det var for sidste spil. For helvede. Nej, jeg har ikke engang fået et bogstav mod dig før. Jo, du har fået et bogstav. Nå, det er mig nu. Du har fået et bogstav mod mig nu. Hvordan du lavede fake i hop. 12. Nej, jeg siger ikke til hende. Det gider jeg sgu ikke. Jeg skal lige lave den her. Og frontline.
fuck dig, Mikkel. Kjeld, jeg kan bare sige barspil flat, tail flat og 63 flat, så er du færdig. Wow. Prøv det, Kjeld. Fail. Godt, du har PRO. Så nu har Kjeld tabt. Og det var alt for den her video. Ses, guys.